Jysk Havevanding er totalleverandør i pop-up-vand til haven. Når det er tid til at vande, popper dyserne automatisk op og giver nøjagtigt den mængde vand, du ønsker. Sprinklerne indstilles sådan, at der ikke vandes på murværk og flisebelægninger. Dyserne fås i flere størrelser, så du kan vande både små og store områder af haven. Når vandingen er færdig, forsvinder sprinklerne ned i græsplænen, så de ikke er i vejen, når du skal slå græsset. Systemet er fuldautomatisk, så du overhovedet ikke skal bekymre dig om havevandingen i det daglige. Anlægget kan for eksempel indstilles til at vande om natten, så mindskes fordampningen, og du får fuld udbytte af vandet. Din have skal ikke graves op for at installere pop-up-vand. Med vores specialmaskine nedrilles slangen i græsplænen med minimale skader. Anlægget fås også som byg selv og som medbyg. Kontakt os og få en snak om en perfekt løsning til din have.